En af årets bøger har for mig i år været Amina Elmis Barbar, tavshedens objekt. Det er hendes debut. Den udkom for 3-4 måneder siden. Og så har den lige vundet Bogforums debutantpris. Og når jeg nævner det, er det fordi, at digtsamlinger sjældent vinder netop den debutantpris. De vinder ofte Jørgen Munk Christensens debutantpris, som er for mere snørklede kunstneriske værker. Men Bogforms debutantpris er for mere mondane, let forståelige bøger, der forandrer verden, vil noget. Og det vil Amina Elmi i den grad. Elmi, hun er dansk somalier, det vil sige, hun er vokset op med sådan et multikulturelt familieliv. Og jeg vil lige læse et digt højt, så du kan få en lille smule indblik i, hvordan samlingen griber det an. Min mor er hjemvendt fra rejse til hjemlandet, siger jeg og tænker, at den sætning egentlig skærer i mig som en kniv, fordi jeg indser, at hjem for mig ikke er hjem for mor. Jeg ser det i hendes øjne, at hun har forladt et sted, der gav hende det første sprog, og en ung fyr, der reciterede Elmi Bodhardis digte, og fik hende til at føle sig som Hudan, og jeg kan ikke forestille mig at løbe væk fra et sprog, jeg har erklæret min første kærlighed på. Men mor var 23 standhaftig, faldt ikke så let, og jeg tænker, at der er noget utroligt indkapslende ved at være et sted, der ikke kender til Bodhardi, men til Romeo og Julie. Og sådan tænker jeg om al litteratur, at den også er meget specifik, og fyren kendte hende helt intimt, og tanken om, at hun ikke finder sådan en kærlighed her. Og når jeg siger velkommen hjem, mor, er det et hårdt stik i noget, der ikke er, altså hjemmet, og sådan kommunikerer vi ved at læse hinandens øjne i stedet for at bruge sproget, fordi sproget er ødelagt, fordi sproget ikke fungerer her. Der står på bagsiden, at det er et vidnesbyrd, men der står også, hold kæft, hvor jeg hader ordet vidnesbyrd. Lad os kalde det et kampskrift. Kæft, jeg hader det ord endnu mere. Bogen er fuld af vrede, lyst til at forandre, men den rummer også en kærlighedshistorie, en erindringssektion om livet i hjemlandet, og så rummer den til sidst, men ikke mindst, en art forsoning, der på den anden side af alle de her ord, lettere vrede ord, forsøger at forsone, der står, jeg rækker ud til dig, jeg skælder ud på. Så det er en forsoning, det er en voldsom forsoning. Det er et digt, der ikke behøves at redde verden. Det skal kun forene det faktum, at det ønsker det med det faktum, at det ikke kan. Stærk digtsamling. Tag godt imod den.